Hej YouTube, i dag har jeg lavet en video, jeg kalder mit klassiske gedegrej. Og jeg vil starte med den her. Jeg tror nok alle, der har fisket en lille smule, har set den. Det kan godt være, at I kender den. Nogle kender sikkert ikke navnet, men andre har i hvert fald set den. Og det er Abu Garcia Halo. Nok det mest kendte og mest ikoniske wobbler, der nogensinde er blevet produceret i dansk og skandinavisk historie. Det er den klassiske røde og hvide wobbler og fungerer egentlig meget godt og gør ikke meget væsentligt. Altså den har også fanget geder i utallige geder i mange år. Og nu har Abu Garcia så lavet en lille pimpning af den, eller hvad skal man sige, gentryk den. Den startede faktisk med at være i 2 stykker præcis og lavede 3, indtil man så fandt ud af, at 3, det var måske ikke det bedste med 3, for det rådner jo, det ved vi jo alle sammen, når det kommer i vand, så holder det sgu ikke særlig længe. Startede også uden ske, og nu har jeg sige, så pimpet den lidt op ved at lave den i plast, det er jo så fint nok, men den er også en lille anden detalje, det er gennemsigtig plast under, hvor før så den mere sådan her ud, helt kridhvid over det hele, og var egentlig meget smuk, men nu synes jeg, at de har smadret den lidt ved at lave den her nede, hvor den er helt gennemsigtig. Og så er der et par problemer med den, jeg lige vil antyde, som ikke var med den gamle. Se der kan I se. Skeen er sindssygt hård. Inklusiv, at når man gør det, så risikerer man at sidde fast i en krog med sine fingre. Og også været ude for mange gange, at den lille en hernede faktisk flækker. Så jeg måtte have været oppe og bytte den, og den ruster efter meget få ganges brug. Det er allerede skidt hernede ved de her. Så det må jeg sige, Abu Garcia, det er sgu over. Det er ikke lavet ordentligt. Og der er mange, jeg har hørt, der er glædet over den. Den er ikke specielt god, den nye, der er lavet. Jeg har ikke kunne finde den gamle. Eller altså selvfølgelig, man kan finde den brugt, ikke? Men den åbenbart ikke, bliver ikke solgt mere. Det her er simpelthen den nye. Og det er, som det er, noget lort. Jeg bryder mig ikke om den. Og så er der den her lille en, den har jeg fået foræret i gave. Og ved egentlig ikke helt, hvor den stammer fra. Men hvis der er nogen derude, der ved det, så skriv i kommentarfeltet nedenunder. Fordi at, jeg ved, at den er fra 1972 og er beregnet til gede. Men jeg kan ikke finde ud af, hvor den er fra. Men hvis der er nogen, der ved det, så skriv i kommentarfeltet. Og så er det nok den, de fleste kender, den klassiske Savage Gear 4Play, der udkom i årstallet 2008, og siden da er stallet af den faktisk gået som en golfkøle opad. Og den bliver solgt i alverdens farver og Fire Tiger grøn, og det mest solgte er faktisk i Fire Tigeren, den her præcis Golden Avalanche, jeg sidder med her. Den her er 19 cm og uden ske, hvilket vil sige, at den ikke går dybt. Den ligger under overfladen og slow sinking. Og det fede ved den er, at det er helt klart en af mine yndlings gedearmen. Faktisk nok min yndlings, og den, der til dags dato har fanget flest fisk for mig. Jeg har fanget i alt 5 geder på denne lille og har mistet 2. Så det er simpelthen den, som virker gang på gang. Og det fede ved den er, at når man stopper den, så drejer den om på siden. Sådan her. Jeg kan sige, at geden ligner, at det er en byttefisk, der stivner, for nu bliver den bange. Som sagt. Og den er rigtig god, og den laver sådan nogle her udsving, når den går. Og det er geden simpelthen, det bliver den tændt over. Specielt i grumset vand er den sindssygt giftig. Og man kan også få den med ske i den her model. Nej, det kan du faktisk ikke. Du kan ikke få præcis Golden Avalanche i ske, og den har også mange tandmærker og sådan noget. Så det er helt klart min yndlingsgedearm af alle. Så det kan godt være, at der er alt muligt nyt. Rotter og flagermus og ænder, og jeg ved snart ikke hvad. Nu synes jeg snart, at vi skal trække den lidt for langt. Det her er og bliver deres bedste avn, de nogensinde har produceret. Jeg får som sagt også en ske i den, der hedder 13 cm. Det er den her. Det er så i skallefarver, eller i sådan sudisk farver, krusefarver. Og igen, så har den her fantastisk gennemsigtige hale, og den er god til klart vand, f.eks. stenord. Med skeen herude. Det er fuldstændig samme model, men bare med ske. Det vil sige, at den trykker den lidt længere nedad. Men den kan til dels også fange store geder. Det er og bliver helt klart Savage Gears bedste avn, de nogensinde har produceret. Den går så også i en lidt mindre model, som hedder 7 cm. Nu skal jeg lige prøve at se, om jeg kan finde den. Det kan også være, at jeg ikke kan finde den. Det kan jeg sgu ikke finde. Jo, den ligger der. Det er den her i 7 cm.
Den er rigtig, rigtig fin, og det er så i gedefarverne. Den kan man selvfølgelig også få i stor, men den er faktisk svær at få i 19 cm. Jeg mener kun, det er Golden Apple Mansion, og en anden, jeg også har med. Den her bliver også lavet i den. Som det er sådan en syg skalle. Hvis man kigger på øjenlån, er det sådan hvide, ligesom en skalle eller en fisk, der er syg. Nu finder jeg så den gamle model.